på de der... Wow! Indenfra. Mads. Burger. Prøv lige at høre ham der. Den fedeste akcent, jeg nogensinde har hørt. Det kan være, han synes, at veganer mad. Tim? Ja. Nej, jeg spiser mest kød. En burger? Ja, der er mange kød. Det er den sjoveste akcent i verden, det der. Jo, tak. Det er sjovt, det der. Jeg spiser kun kød. Okay, ham der inderen, ikke? Jeg vil gøre alt i verden for at stoppe ham inderen der. Er du åndssvag, hvor han grineren? Og det er ham, der ligger derovre. Nå, hvad er der sket med dig? Hvordan har du det? Hvordan har du endt her? Jeg ved det ikke. Åh, jeg var så uheldig. Jeg røg ud for en biluløg, du. Ej, det er uheldigt. Ja, det er noget skidt. Hvorfor ligger jeg her? Kan du ikke kirke i de der kødte kolde? Hva? Kan du kirke i de der kødte kolde? Han er for fed om der. Mange tak. Det hedder Brødbag. Fuck, shit! Jeg henter lidt par krykker bare for at vaske. Hvor er jeg for en køredol? Hahaha. Ja, jeg vil gerne have en køredol. Vi følger bare med i det, og så er Peter for grineren, det der. Kan jeg få en køredol? Kong RP, ham der, det er for grineren. Jeg har ikke lyst til at gå alligevel nu. Bravo 1024, jeg er lige en smut på hospitalet her, efter en mindre færdselsulykke. Kan jeg få en køredol? Det der, det er content. Er du genial, hvor er det sjovt, det der, mand. Han er for seriøs for grineren, ham der. Hvad hedder du så? Jeg hedder Bombay. Okay, Bombi, hyggeligt at hilse på dig. Mit navn er Jim. Bombay. Jeg kan simpelthen ikke tage det her søgen. Bombay. En køredol. Det kan være, at I kan smide mig en kørestol også, så kan mig og Bombay ligge ud og få lidt frisk luft og en lille sludder. Okay, det er for grineren det her. Nu kører vi med Bombay ud og får noget luft. Nu skal vi med Bombay ud. Nå, Bombay, skal vi ud og trække lidt luft? Det bliver genialt, det her! Har I nogle solbriller? Men så, Bombay, hvordan endte du i den her situation? Jeg ved det ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Og du havnede bare her på hospitalet. Ja, jeg kan heller ikke huske så meget af, hvad det var, der skete. Har du været for din bil? Ja, jeg var en grim færdselsulykke ude på motorvejen. Og jeg fortalte, jeg vågnede bare op, hvor det hele var på hovedet, ikke? Og... det er simpelthen sjovt, det her. Jeg har også engang prøvet at være med i færdselsulykke. Okay. Var det en grim en også, eller? Ja, der løb en kat ud for din bil, så prøvede jeg at redde. Så er det smask. Åh, for pokker. Kom du alvorligt til skade der, eller hvad? Ja, jeg plakkede lige så. Det var da relativt heldigt, kan man sige. Ja, det kunne jeg forestille mig. Ja, det kunne jeg forestille mig. Bombay! Jeg hedder Bombay. Jeg tror, jeg har glemt min astmaspray derinde. Bombay, du må have det rigtig godt og god bedring. Tak lige måde. Det var hyggeligt at møde dig, Bombay. Ja, det er ikke lige måde. Og tak for... Gurdy gurdy. Gurdy gurdy. Åh, hvor er det genialt.